Hej, jeg hedder Jens Østergaard og er NLP og hypnoterapeut. Jeg vil gerne have en lille snak omkring OCD. OCD er noget, jeg har arbejdet en del med, også igennem de sidste 10 år, hvor jeg har haft fornøjelsen af at have haft nogle klienter, som har kommet til mig og været yderst påvirket. Man skal jo forstå, at OCD for manges vedkommende er noget, der fylder 90-95% af deres, hele deres liv. Og det, jeg synes, der er endnu mere voldsomt ved den her sygdom, det er, at det etablerede system fortæller stort set dem alle sammen, at det er noget, de skal lære at leve med. Det kan være, at det er noget, der fortager sig med tiden, og bliver tendenserne, symptomerne bliver sværere. Og så kan man behandle det med noget medicin. Det er det, de kan. Jeg synes, det er sørgeligt, når jeg virkelig har haft fornøjelsen og er super taknemmelig over, at jeg har fået lov til at arbejde med nogle OCD-patienter, som har fået et langt bedre liv. Hemmeligheden ved det, jeg gør, er, som jeg har fortalt i mange andre historier, i mange andre sammenhæng, at når man finder vejen hjem, finder ind til grundindskaben i alle de her mennesker, som jeg har hjulpet, så kommer man også ind bag ved OCD'en. Og selv inde bag ved OCD'en findes der en grundudgave af de her personer, som har et fuldstændigt normalt liv. Det fører vi op til overfladen og får OCD'en til at falme en lille smule, eller i nogle tilfælde fuldstændig. Så har du OCD, eller kender du en, der har OCD, så giv mig et kald på 26 54 26 54, og lad os få en snak om, hvordan jeg kan hjælpe dig.